Bare forklare, hvad der sker. Okay, er den tæt? Ja. Så det er fordi, at vi skal have sådan noget julehyggefilmer. Og så har jeg lige brugt lidt tid på at gøre det hyggeligt. Og i gang med tændsterilys, så der kommer snart pebernødder og film og sådan noget. Det er ikke bare spændende sloganet fra sidste år. Og det er vildt hyggeligt. Jeg har ikke stjålet. Tenor, Tvidør-agtigt. Ja. Det er satire. Og så vi lægger der Spotify. Glem det hele, men Og nu begynder de største navne inden for badebranchen et helt nyt kapitel. Gratis fest. det er vildt hyggeligt. De kunstnere, producer og andre, der har gjort hiphop til det her. Klik på banneren for at få det sidste nye inden for hiphop. Ja, det er så tenoren. Nu til akkord. Jul på tenoren! Der er julehygge. Se hvad der sker i forskellige rum. Nogen på toilettet? Nej, okay. Nej, kom ud. Der var ingen Camilla. Der var Sasha. Sofia, hvad så? Så lugter der lidt af bacon, eller hvad skal det? Bacon, jeg kan høre det. Hvad sagde den da? Nye gardiner, var. Super retro. De der lyskæder der, de er bare lige... De giver sikkert bonuspoint. Ja, vi har det hele her på tenoren. Der var mere julepynt. Det er helt fantastisk her. Jeg skulle videre til næste værelse. Ja, jeg tror ikke, der er nogen herinde. Jeg sidder inde i sofaen. Der var sgu 2 mennesker der. Jul på tenoren. Nu skal jeg lige disse det her sygt meget. De har endda stjålet logoet fra eller sloganet fra sidste år. Og det der, det er altså bare sygt. Det er ret nederen. De har kun pebernødder, de serverer ikke andet. Og sidste år, der havde de bare slik og alt muligt. Og det var sygt nederen i år. Men Pernille her, ned, der, ja. Hun synes, at I skulle have noget rigtig nederen at se på, fordi at det her blev egentlig ikke særlig sjovt at kigge på. Så jeg står bare her og tror, jeg er sjov, men det er jeg faktisk ikke. Så glædelig jul. Det var så Sten. Master. Den der er privat, tror jeg. Nogen i bad. Santa Claus. Okay, det var der ikke. Sexy time. Jul på tenoren. Det der er korten. Jeg er tilbage. Og der er færre mennesker. Ja, nu ved jeg. Ananas. Ja, selvfølgelig. Ja, nu forstår jeg. Okay. 3 ananas. Der er kun 4 dage til jul. 4 dage? Eller 4 dage til december. Okay, klokken er 9:00. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Eller måske det YouTube-videoet af Emil. Ja, ja. Hvad laver du, Marie? Nå, det er halvårsdag. Breaking news. Det er Marie og Niklas. Halvårsdag. Og han købte blomster til hende. Der er de jo. Og lige nu rundviser hun lige ham hele akkorden. Jeg skal ikke kigge på mig, Karoline, mens jeg taler til mig selv. Og ja, kære venner. Pernille? Ja? Hvad hedder ham der bor sammen med Jakob på alt? Nikolas. Det var fordi, man troede, jeg var på det her tegn. Nej, jeg sagde Niklas. Nej, du sagde Nikolaj. Nej, jeg sagde Niklas. Du sagde Nikolaj.
Tossemænd.